God aften til jer ude i de små stuer og store stuer. Du har stillet ind på Kunst på Øen, hvor vi inviterer kunstnere her på øen. Vi i dag, eller i aften, har vi inviteret Tilde Lærke Engstrøm. En sød, dejlig, dygtig pige fra Svaneke. Velkommen til, Tilde. Tak. Du er jo faktisk ikke helt almindelig. Fordi for det første er du født på Christiania. Er det ikke rigtigt? Jo. Er det ikke, altså, kan du fortælle om, altså født på Christiania og opvokset også på Christiania, ikke? Mm, hvor længe boede du derude? Indtil jeg var 10 år. 10 år, det vil sige 10 år på Christiania. Hvordan bliver man så op i hovedet? Ja, man er nok, føler sig lidt anderledes, end folk er mest. Ja. Og især når man så flytter til Bornholm som 10 år, hvor de fleste er lidt, ikke er som dem på Christiania. Nej, man er ikke også lidt Christiania over Bornholm, altså på en eller anden måde, altså visse steder i hvert fald. Jo, visse steder. Det kommer an på, hvor man færdes. Jo, ja, helt sikkert. Jo. Men mine forældre, de var meget, de ville gerne integreres lige i lokalbefolkningen og i Klemensker. Og det var ikke, fordi vi var en del af sådan et alternativt eller hippie-miljø på Christiania eller på Bornholm. Det var I ikke. I tog ikke potten med. Nej, det gjorde jeg ikke. Men noget om dine forældre er jo meget målrettede mennesker, ligesom dig selv i øvrigt. Hvad de laver, altså de tog noget med fra Christiania. Ja, altså grunden til, at vi flyttede fra Christiania, det var på grund af deres firma. Det var det. Ja. Og hvad lavede de? De laver Christiania-ladcykler, og der var ikke plads længere på Christiania. De havde jo en smedje derovre, og der begyndte bare at være så stor efterspørgsel efterhånden, at de havde brug for mere plads. Og så kræver Christiania også, at man engagerer sig. Mine forældre er jo nogen, der brænder for det, de laver. De brændte også for at bo på Christiania, så min mor brændte jo hele tiden til møder. Og, ja, det kunne jeg forestille mig. Ja, og så videre. Så de blev nødt til at prioritere, om de ville engagere sig og bruge deres liv på Christiania eller på cyklen. Ja. Og så prioriterede de cyklen, og så blev de nødt til simpelthen at flytte væk fra Christiania. Og hvorfor blev det så ikke Jylland? Altså, det var så en af deres venner, døde desværre nogle få år efter, at de var flyttet over. Men min mors bedste veninde var flyttet fra Christiania til Bornholm. Og hun trak altså simpelthen? Det var... Hun trak, og så havde vi været på ferie herovre en del år. Det er jo altid farligt at tage på ferie. Ja. Og så var det fordi, om sommeren især, hvor min mor og far virkelig fornemmede, at det var en cykelø. Ja, de troede jo, det var en cykelø. Det fandt de så ud af, at det var det så ikke rigtigt. Nej, faktisk ikke. Nej, fordi de kører jo frem og tilbage ofte for at komme rundt. Jeg cyklede selv meget rundt og er forbavset over, hvor få cyklister jeg møder, ikke? Jo. Så det der, nu kan man næsten heller ikke få en cykel med til Bornholm mere, så det er også en af årsagerne, ikke? Ja, ja. Men desværre, der er hverken ret mange, der går eller der cykler, men... Men de har stadigvæk målet om at gøre Bornholm til en endnu større cykel. Ja, det synes jeg er meget godt. Men det er jo blevet en kæmpe succes, de der ladcykler. Ja, der er trods. Mange, der kører rundt, også inde i København, kan man sige, ikke? Ja, også i Svaneke, også i Rønne efterhånden. Men der skal, har de lavet, de burde jo lave sådan en, hvad hedder de der, elcykler. Mm. Har de lavet el på deres trehjulede også, eller de der ladcykler? Ja. Nå, så er det jo genialt. Så er det jo ligesom at have en lille ladevogn, kan man sige. Men du kan jo ikke rundt på sådan en ladcykel. Jo. Er du kommet hertil fra Svaneke til Gud? Nej, jeg kører rundt ned i Svaneke, ikke? Og transporterer mine to børn altid i ladcykel. Og du har to børn, ja. Så vidt jeg, så meget jeg kan, ikke? Så jeg foretrækker også at cykle, det helt sikkert. Men du er sådan en dame, der også har været aktiv herovre, ved, som din ungdom. Du har arbejdet alle mulige steder. Du har også arbejdet her i Gudhjem som tjener. Hvor? I Bukkelhus. På Bukkelhus, simpelthen. Ja, ja. Så du kan det hele. Og nu kan vi se her bagved os, du kan jo også male i hvert fald. Det er jo også der, hvor du er blevet inviteret, ikke? Men det er jo også noget med, at du er jo også en halvstuderet røver på en eller anden måde, ikke? Fordi jeg kan jo se, at du har været rundt i mange lande, og du har taget bachelor. Jeg ved ikke, om du er videre end det, men du har lavet afhandling og så videre, ikke? Men vi kan lige tale om, at du tog til udlandet på et eller andet tidspunkt. Mm. Og så vidt jeg ved, så var det Barcelona, du tog. Mm. Hvor gammel var du, da man sådan en... Var jeg faktisk gammel. Fordi jeg havde nemlig det, som du siger, jeg har studeret meget, altid haft et splittelse mellem det intellektuelle og det kreative. Ja. Og det var simpelthen så svært for mig at vælge efter gymnasiet, om jeg skulle gå den kreative vej, eller den mere intellektuelle vej. Og jeg valgte den intellektuelle vej til at starte med. Og hvad resulterer det i, hvor så tager man til København? Så tog jeg til universitetet og læste statskundskab og blev bachelor i statskundskab. Og det var egentlig ikke for... arbejde med det, fandt jeg også ud af, at jeg prøvede, og det var slet ikke mig. Og det var heller ikke det, der var min intention. Det var mere sådan at forstå, og det er også det, der er udgangspunktet for min kunst, at forstå altså verden, og hvorfor vi gør, som vi gør, og livet, sådan at blive klogere på livet. Også især at forstå, hvorfor
dem, der bestemmer, hvordan vores verden skal se ud, hvorfor de tager de beslutninger, de gør, og hvorfor de tænker, som de gør. Jeg vil ind til selve essensen af det, men, og forstå, hvorfor de var, eller hvorfor de er, som de er. Ja. Og det fandt jeg ud af, ved at læse statskundskab. Men kan man virkelig finde ud af, hvad politikere tænker? Kan man studere sig til det? Nej, men altså bare mere om den måde af samfundet, hvordan det er indrettet på, og skolet, og man bliver programmeret. Det var statskundskab, følte jeg bare sådan en pølsefabrik. Altså, vi skulle bare ud og videreføre samfundet, som det nu allerede var blevet videreført som. Ikke? Så det var, vi blev ikke, vi lærte ikke at tænke alternativt, eller anderledes, eller mere holistisk, eller sådan, som jeg synes, at vores verden har brug for. Vi skulle bare fortsætte. Kan man sige. Ja. Men det er måske fejlen ved det hele, kan man sige, at man ikke tænker lidt mere kreativt. Ja, når man nu læser statskundskab, eller man bliver kaldt polit, eller hvad man gør, ikke? Så er det bare at videreføre tingene, som de er. Jeg synes, det er en kæmpe fejl, at man ikke også har for eksempel noget undervisning inden for kunst, eller det kunne være så mange forskellige retninger. Ikke? Altså, det er simpelthen kun, det er så ensrettet. Økonomi og politik og så videre, ikke? Og så også selvfølgelig noget sociologi og filosofi og sådan noget. Men jeg fandt i hvert fald ud af, hvis jeg gerne også vil ændre verden, jeg troede, jeg skulle kunne snakke det sprog, som politikerne snakker, for også at kunne komme ind og ændre dem med noget, og de kunne forstå mig, jeg kunne forstå dem. Og jeg fandt bare ud af, at det var slet ikke den metode, jeg ville anvende. Så ville jeg jo, der bliver jo skrevet nok så mange bøger, og talt nok så meget om dit og dat, men det rykker sig ikke. Det rykker sig, men det rykker sig meget langsomt. Og jeg tror mere, at man skal, det jeg vil i hvert fald, er mere at ramme folk mere som hele mennesker. Ja. Ikke bare i hjernen, altså også i hjertet. Og så man kan sige, at det der statskundskab, det var bare for ligesom at prøve at komme ind under huden på mennesker, politikere. Det var forstå. Forstå. Men det var det, synes du, at var det en forberedelse til det at være kunstner? Følte du selv det, eller bare noget, det var så noget, der blev senere hen? Det var i hvert fald ikke en forberedelse. Altså, fordi man blev jo helt, jeg blev jo også hjernevasket af det. Altså, det følte jeg begyndte jo også at tænke sådan, du blev og følte også, jeg blev sådan egentlig indskrænket som menneske. Eller sådan, det synes jeg lyder lidt uhyggeligt. Det var det også. Jeg følte mig hjernevasket. Det, på den følelse blev faktisk udgangspunktet for min kunst. Altså, jeg følte mig som en dukke. Altså, jeg var ikke, jeg kunne ikke tænke at handle selvstændigt. Jeg skulle bare tænke ud fra alle de andres tanker, jeg havde læst om og lært om, og hvordan andre havde gjort tid til at tænke. Men du beskriver, altså, det du siger, du beskriver faktisk en politiker, hvor du siger det, altså, at politikerne var så dukker på en eller anden måde. Ja. Det er jo lidt uhyggeligt. Men i virkeligheden kunne man sige, når nu kunstnere, du kan se ned på glas- og keramiskolen, der skal de jo også begynde at læse noget og forstå noget filosofi. Ikke? Altså mange af de der uddannelser, også inden for design og så videre, ikke? De skal også begynde at forstå noget andet. Så man kunne godt synes, det var måske en god idé, som du siger, når man nu skal være stats, altså politiker, så kunne man også få noget undervisning i kunst, så man forstår verden på en anden måde. Altså det kunst, være en god idé, ikke? Og få noget undervisning, det mener jeg også bare selv i selve folkeskolen, i livet. Altså, ja, det kan man sige. Hvad er livet? Hvad er det at være? Ja. Altså, det er jo min store målsætning og også ambition med tiden. Altså, jeg synes virkelig, der skal være undervisning inden for, for det, altså, hvad er livet i sig selv, og det der med at trække vejret og meditere, og få en anden forståelse af verden, end den man i hvert fald får ved at gå i skole. Eller sådan, forståelse, jeg fik i hvert fald. Jeg manglede helt klart noget helt essentielt. Men det kunne man indføre nu, der har man jo lavet nogle længere skoledage og så videre, så kunne man jo godt, ud over den ekstra gymnastik, kunne man måske også indføre sådan noget hjernegymnastik på en eller anden måde. Eller især med den her forvirrede verden, og der stressede verden, vi lever i, jeg ville simpelthen synes, det skulle være obligatorisk, at man skulle have meditation hver morgen. Men der er nogle klasser, ved jeg, der møder op om morgenen, og så er der testerinlys, skal børnene sidde nede i kvarter og holde kæft, for at ligesom at slappe af. Nu har de jo været ophidset hele morgenen. Så nogen gør det, men det er jo slet ikke noget, der er udbredt, kan man sige. Nej. Men hvordan, du tog til Barcelona, og der var du, fandt vi ud af, hvor gammel du var egentlig, da du tog til Barcelona? Jeg tror, jeg var 26. 26. Altså, jeg havde afsluttet statskundskab, og jeg havde arbejdet noget med det, og jeg havde fået så meget nok af det, at jeg vidste, at jeg aldrig nogensinde ville tilbage. Altså, det var sådan, jeg skulle slet ikke ind i den terminologi, eller ind i den verden. Jeg hvordan skulle kom vi så over i kunsten? Hvordan helt andet. Skulle det bare være modsat, eller hvordan? Nej, men jeg tog faktisk på sådan en spirituel skole. I Barcelona? Nej, det var i København. Der hed Center for Kreativitet og Teater, som også er blevet meget kritiseret, fordi at der var mange kritikpunkter ved den skole, men den havde også noget, som var det noget af det, jeg altid havde savnet, altså noget livskundskab, eller noget lærdom i livskundskab, og i at tænke alternativt og ud over vores lille indskrænkede
jeg og samfund og sådan, synes, eller måde at gøre tingene på. Så det var helt klart noget, jeg savnede. Jeg følte, jeg kom hjem, men jeg blev også lidt igen hjernevasket af hende guruen, fordi der var en guru, der sådan skulle undervise os inden for noget det spirituelle og kreative, ikke? Og teater. Jeg har også altid interesseret mig meget for teater. Du har spillet teater, ved jeg. Ja, og skrevet. I Klak. Og, i Klak. Hvad står det for Klak? Klemske aktørerne, fordi at jeg jo boede i Klemske. Ja, det så vi er altså vi er gået glip af en stor skuespiller, måske, fordi det gør du jo ikke mere, vel? Nej, men jeg har mere skrevet. Altså, jeg har været del af en gruppe i København, men det er også mange år tilbage. Jeg håber igen at kunne skrive noget. Ja. Jeg har læst teatervidenskab også. Efter... Det har du også læst. Jamen, du er lidt forstyrret. Det er at sige, at du er en halvstuderet røver, ikke? Jo. Du ved meget om alle mulige ting. Ja. Men jeg vil godt lide det her med rejserne med Barcelona, da du var 26 år gammel. Var det så kunstvejen, du startede på der? Ja. Barcelona, kan man sige. Jamen, det var en, og det var egentlig slet ikke meningen. Det var ikke meningen? Nej. Det var fordi, at jeg, altså efter jeg havde læst statskundskab, og så lavet nogle, taget nogle lidt kreative kurser, så begyndte jeg at læse teatervidenskab og noget lidt kunst og så videre, og kom ind på en overbygning i moderne kulturhistorie. Og der var det, inden jeg blev færdig der, så tænkte jeg, jeg tager lige et år ud af kalenderen, fordi at jeg altid lavede kunst ved siden af. Jeg ville prøve at dedikere et helt år uden at gå på en uden intellektuel studie, og bare se, og så, fordi jeg vidste, så snart jeg blev færdig, så faldt hammeren. Altså, så tror jeg, det ville blive... Ja. Men hvad lavede du der i Barcelona? Du var på kunstskole. Male. Er der nogle af de ting, vi har her, du har lavet i Barcelona? Jamen, der lavede jeg skulpturer. Der lavede jeg skulpturer. Skal vi kigge på de skulpturer her? Det kan vi godt, for lige at tage den rækkefølge. Der er jo nogle meget sjove dukker her. Hvad får dig til at lave? Det lavede du i Barcelona. Det er jo en skulptur der, kan man sige. Det var igen en følelse af, i Barcelona, der arbejdede jeg meget ud fra det tema med, at jeg følte mig som en, eller det der med at være en dukke i samfundet, uden at evne til at tænke og handle selvstændigt. Og det udtrykker jeg på ved at lave installationer og skulpturer og malerier. Så man kan og... sige, det her er faktisk billeder på nogle kunstnere, kan man sige, ikke? Eller er der ikke kunstner med billeder på nogle politikere, kan man sige? Ja, eller på mig selv kunne det også være, ikke? Altså, det er ikke... Jeg ved ikke, om det er Anders Fogh her, han er gået af, men Lykke måske. Men det er sådan nogle af de her, det er det, du bliver inspireret af, som dukker, altså, der bliver ført af... Ja, det der var mere sigende, det var, at jeg lavede sådan nogle dukker inde i nogle kasser, der var helt presset sammen. Ja. Så man blev sådan... Så her er de dog fået et sluppet løs, kan man sige. Det bliver de også i Folketinget, bliver de også sluppet løs og gør grimme ting, ikke? Jo, men og så havde jeg lavede også... jeg lavede en masse dukker. Og altså, jeg lærte at reproducere dem, så jeg kunne lave sådan flere af dem, og flere af dem. Og så delte jeg dem op og i forskellige landegrænser, og jeg legede med dem og puttede dem her ind i nogle kasser, hvor de skulle være born to be bored og sådan. De er meget forskellige, kan man i hvert fald også sige, ikke? Men det er det, du lavede i, det er det, du beskæftigede dig mest med i Barcelona. Det var dukker, dukketemaer. Så kom du jo også og skulle videre på flere skoler. Jamen, så var det jo, jeg skulle tilbage til København og færdiggøre min... Så kom du tilbage der, Den master, jeg var i gang med. Men der blev jeg så hooked på kunsten, og valgte så simpelthen, også efter anbefaling af lærerne dernede, de anbefalede mig nogle skoler, og så tænkte jeg, okay, jeg prøver bare lige at søge ind, og jeg endte med at bare komme ind uden problemer. Og, fantastisk. Skotland? Det var så... Glasgow. Jeg valgte så Glasgow af alle de der skoler der. Så gav jeg... Var det også et år, du var der så? Nej, men det var, jeg tænkte, jeg tager et år, ikke? Jeg tænkte hele tiden, jeg tager lige et år. Fordi så ville jeg jo, skulle jeg jo tilbage til København og færdiggøre mit studie, for at være fornuftig. Ikke? Ja, ja. Men det var jo en bacheloruddannelse, jeg gik i gang i fine art og i maleri og printmaking hed det, og tryk, ikke? Ja. Silketryk arbejder jeg meget med. Men Men kom du, altså, så kom du til, hvad skete der så i Skotland? Fordi der begyndte du vel at lave noget andet der. Ja, der bliver, jeg bliver meget... Der var du kommet ud af dukkeuniverset. Jeg bliver meget inspireret af mine omgivelser. Ja. Så jeg var i Danmark, der følte jeg mig som en dukke. Og nede i Barcelona, det hjalp mig meget med, hvordan jeg kunne udtrykke det på forskellige måder. Det er meget mere... Der fødte du en masse dukker, og så ligesom du ikke selv blev en dukke mere på en måde. Nej, men jo, men ja, det kunne man måske godt sige, men det er mere, at jeg er mere sådan graffiti undergrundstil nede i Barcelona, som også bærer præg af, og som også påvirkede mig. Altså man kan godt sige, det kunne godt være en graffiti-tegn, det kunne godt se sådan, kan man sige, bare
så du bare lavede den tredimensionelt, kan man sige. Det er jo sjovt. Så du er inspireret af det der, ja, faktisk, du så på væggene. Ja, meget inspireret af mine og af omgivelserne. Ja. Men det kan man jo godt forstå. Det vil sige, at du kan altid rejse ud, og så kan du faktisk få en ny stil, ja, eller finde, ja, noget nyt, så det er jo godt. Men der kom du så videre. Men har, det så er noget af det her, vi har, du har lavet i Skotland, ja, Glasgow, vi har med her. Ja, vi har nogle del, en del stykker. Noget af det vigtigste her, det er... Men det er denne her. Som jeg også engang viste på udstillet på Kunstmuseet her på, i Rø. Det var mit projekt. De oversættes parti. Ja, The Ignored Party. Ja, det er dem, ja, der føler sig ignoreret. Skal vi lige prøve at tage fat i den der? Ja, så lavede sådan en lille folder. Jeg lavede sådan en kæmpe plakat og en installation, hvor man kunne melde sig ind i partiet. Og så var skraldespanden hul, så når man meldte sig ind, så røg det direkte ned i skraldespanden. Eller ikke skraldespanden, den der boks, man kunne melde sig ind i. Men altså, hvordan det pokker, har du, altså, er det et tryk, det her? Ej, vel? Jo, altså, det er et tryk, så har jeg så klistret det sammen bagpå. Men, nå, du har klistret, okay, ja, det er ikke et tryk. Nej. Men det er, altså, det her, det er en masse ansigter, det er en bog simpelthen, som bare kan foldes ud. Man, og det, kan sige, man kan også udstille den jo, var den så var den selvfølgelig foldet ud der på Kunstmuseet. Nej, det var den ikke, så det er sådan en, man kan læse i her, så kan man sådan læse, nå, hvad de forskellige... Nå, men det er ikke sådan, den hang oppe sådan her. Fordi jeg havde sådan en kæmpe plakat med, nå, med de ansigter. Med ansigterne på, ja, vel. Ja. Men det er jo meget, det er jo meget interessant ansigt, du laver her. Men det kan, ja. De ser sådan lidt vrede ud, nogle af de her mennesker, men det er også, de er også oversete jo. Så, de ser lidt uhyggelige ud. Ja, er det sådan oversete mennesker, de får et bestemt udtryk, de bliver sådan lidt aggressive, lidt underligt se på. De er lidt underligt. Altså, er det oversete, fordi de måske ikke er særlig kønne? Eller hvad? Okay, nu har du fat i noget. Nej, men det er faktisk fordi, at, og det vil jeg ikke sige, det er ikke nogen kritik, og, nu, og jeg føler, det er vildt pinligt at sige, men altså... Jeg blev påvirket af min omgivelse, jeg synes, altså, det bærer præg af, at menneskene i Glasgow, de er altså lidt skæve, lidt her og der, og i ansigt, at det er virkelig mærkeligt, fordi at man kan se der, at der er øjne og næse, at det hele hænger, det hænger ikke så godt sammen, og det, men er det, og det der, sådan ser folk altså ud. Men det er jo meget fattig by, jeg har været der ganske kort. Men jeg skal lige fortælle noget sjovt, det er, at den der, dem du også udstillede i Glasgow, der var nogen, der kom ind og spurgte, om det var rigtige personer, jeg havde, havde tegnet og interviewet. De kendte ikke sig selv. Nej, men de troede, det var rigtige mennesker. De siger jo noget, ikke? Fordi det vil man jo ikke tro i Danmark. Nej, men rigtige mennesker, men altså, nu ved jeg ikke, de her ansigter, det er jo nogen, du har set på en eller anden måde. Måske har du ligesom trækket det op, ikke? Men jo. Er der jo trods alt, ikke? Det er jo nogle mennesker, jo. Men det er, de ligner, det er, ja. Ja, ja. Godt. Men det var det, du lavede der. Så skal vi jo ligesom videre, fordi du hele tiden rejser rundt, og vi har kun en halv time. Ja. Du har været, så kom du til Japan jo. Og det er det, der er interessant, fordi der kan vi se i Japan, fortæl lige om det der manga, som de bruger meget i Japan. Ikke? Ja, altså da jeg var læst i Skotland, der blev jeg tilbudt, jeg tænkte, jeg tager lige et år, ikke? Men så blev jeg tilbudt at komme på udveksling i Japan, i Kyoto, på kunstakademiet der. Ja. Og det kunne jeg ikke sige nej til. Nej. Og det endte med, at jeg så blev nødt til at, så sagde jeg min lejlighed op i København og studiet op, og så sagde jeg, okay, nu gør jeg det her. Og så tog jeg til Japan et halvt år, og gik på manga-fakultetet. Ja, fordi altid var jeg jo interesseret i dukker, og så synes jeg... Det var også dukker, ja. Ja. Dukkemennesker. Men jeg har jo sådan et, bare for at vise, hvad er manga for noget. Det er jo så det her billede, vi ser bag ved mig. Vi kommer nok til at se det lidt tættere på, ja. Det er manga på en eller anden måde, ikke? Manga er mere specifikt en speciel japansk tegneserieform. Ja. Og der på Kunstakademiet i Japan, der kunne jeg vælge mellem at studere noget, der hed studere inden for The Comic afdelingen, department, eller cartoon. Ja. Og comic, det var simpelthen, så blev det, var det ren manga tegnestil, hvor jeg ville lære at tegne, du ved, med de store øjne, ja, og lige præcis, hvordan de ser ud. Ja. Og cartoon, det var, hvor man så også holdt sig inden for tegneseriegenren, men man måtte vælge sin egen stil. Ja. Man skulle udvikle sine egne figurer. Og det valgte jeg jo, fordi jeg kunne godt lide at vælge min egen. Så jeg udvalgte mine egne figurer. Men det kan man også se, altså det er jo ikke ren manga, nej, kan man sige, vel? Nej. Det er sådan en fordansket udgave, kan man sige, latin udgave simpelthen. Så det er jo meget der var også en anden en, hvor... Vi har også noget herovre, ikke? Altså, som ikke er helt manga. Er det det her, vi taler om? Ja, også den anden ved siden af. Denne her? Den der også, ja. Det var også sådan en, jeg udviklede. Vi kan lige tage den op her. Ups. Det er der, hvor jeg styr på det hele. Det er, skal holde. Det er også en manga. Det er også lidt en speciel manga. Manga, kan man godt sige. Ja. Har du udstillet den nogle steder? Den har været på Kunstmuseet. Den har også været på Kunstmuseet. Ja. Så du er oppe i et vis plan. Det er jo ikke alle, der får lov til at udstille på Kunstmuseet. Det er jo kun, hvis man er rigtig kunstner. Ja. Det er det jo. Det kan vi jo se. Det er jo meget interessante ting. Men det er meget sjovt at se, at du laver så forskellige ting. Ja, det er også en kilde til evig frustration. Fordi det skal man være rigtig kendt og rigtig velhavende, så skal man hele tiden lave det samme. Ja, ikke? Ja, man, ja.
Så. Det kan jeg ikke finde ud af. Men det her, de her malerier, du har her, det er også noget manga, ikke? Men nej, på en anden... jamen, det var noget, et projekt, mit afgangsprojekt, eller et af dem på Kunstakademiet på tegneserieafdelingen i Japan. Ja. Og det var så en kritik, fordi vi skulle lære sådan hele tiden at kommentere på samfundsudviklingen. Ja. Og så var det sådan noget meget med, hvordan jeg så udviklede sådan med, at man sælger læbestift til fuglene, så de kan pynte deres næb, eller okay, man sælger, ja. Prøver at sælge pels til bjørnen, så han kan få... Altså sådan nogle ting, som de overhovedet ikke har brug for, eller give fuglene sangundervisning. Som en kritik af vores kapitalistiske samfund, der hele tiden går ud på, at man skal sælge og... Ja, mere forbrug. Og mere forbrug, selvom det overhovedet ikke er nødvendigt. Det er en god idé, hvis man også kunne sælge alle de her ting til dyrene. Ja, ja, det så kan man tjekke. Det ville være en god ting. Det er faktisk noget, der har givet det der forretningslivet en god idé. Sagen er, at fuglene har... Kosmetik til dyr. Sagen er, at de er lidt mere integrerede fuglene. De, eller har større, de er ikke så påvirkelige som os mennesker. Nej, nej. Så det er ikke sikkert, de... Men det er jo et spændende univers. Så kom du jo fra... Japan, du har været så meget rundt. Jeg er jo ikke sikker, når det hele. Nej, ja. Fra Japan har du i hvert fald, jeg ved, du kom tilbage til Glasgow, ikke? Jo, og færdiggjorde min bachelor der. Ja, og der lavede din bachelor. Du har også lavet en afhandling. Var det på det? Var jeg det har i... lavet ja, en både for min bachelor, og så har jeg lavet en for min kandidatgrad i Lissabon. Du er også kandidat? Ja, fra Kunstakademiet i Lissabon. Ja. Du har altså også været i Lissabon simpelthen? Ja. Hold da op. Altså, det er Portugal? Det er Portugal, ja. Det er jo der, hvor der er sådan nogle sporvogne, der kører op på nogle meget stejle gader, ikke? Ja, ja, ja. Er det ikke der? Jo, ja, det er der, hvor der er fyldt med bakker. Sådan en trækant, nærmest, ja. Ikke? Jo. Det er en hyggelig ja. By. Ja, smuk, men, smuk. Ja, men der mødte du også en mand, eller du mødte ham et andet sted, men han var... Jeg mødte ham i Glasgow, ja. Du mødte ham i Glasgow, men han var en portugiser? Ja. Ja, fotograf. Ja. Dygtig fotograf. Ja, kunstfotograf, ja. Ja, og hvis vi når det, så skal vi også lige se en af dine... Du har også lavet videoinstallationer. Eller, nej, du har lavet videoer, mm-hmm. Og vi skal vise en af dem. Jeg har lavet en her. Sammen med ham, ja. Ja. Tiden løber hele tiden. De her billeder, de ser meget rene og kliniske ud på en eller anden måde. De her bagved ved dig. Ja, ja. Er det noget så fra Lissabon? Ja. Nej, dem har jeg lavet herhjemme, lavet efter hjemme. Jeg er kommet tilbage til Bornholm. Altså, der er også meget, der er meget smog i Lissabon, så det her... Men de er inspireret fra Lissabon, og det billede, der er bag dig, det er lavet i Lissabon. Med kvinden, der står... Ja, der står. Men man kan sige, at der er jo meget smog. Men det, jeg ved ikke, om det der er smog, eller det er bare den der virkning med, at personen træder frem. Altså, der er meget smukke Lissabon. Der er meget smukke, men det, der påvirkede mig mest der, det var faktisk roen. Ja, man fornemmer denne her fred og ro, og der er ikke nogen, der falder over hinanden, kan man sige. Nej, altså, det var virkelig, fordi... Okay, nu var jeg også lige blevet gravid, og man er måske fyldt med hormoner, men jeg havde den der... Virkelig, og lige efter jeg havde født, der flyttede vi til Lissabon med min portugisiske kæreste. Ja. Og han og vi... eller det, der slog mig, det var den der den sydlandske... Fred. Altså det der med, at de havde ikke så... Her i Danmark kører vi op i et meget højt stresstempo. Ja, ja, ja. Og det havde de bare ikke. Altså der skal man jo spise hele tiden, og man skal lige have en kop kaffe, og så skal man have lidt vin. Og, ja, ja, og der er ikke noget, der fungerer rigtigt, fordi man skal jo lige hele tiden... Man skal men de lever alligevel jo. De lever, og jeg tror måske, de lever... Altså de er fattige, men de har altså noget andet, som vi ikke har. Altså desværre bliver jo ikke lykkelig af at blive rig. Det er det, der er lidt ærgerligt, ikke? Og man bliver ikke lykkelig af at have travlt. Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan man kan holde ud og have mindre tøj. Nu kan du bare se, nu er vi også travlt her, hvor vi har kun 29 minutter. Ja, vi skal lige nå, og du har også lavet videofilm, og jeg så en på din hjemmeside, der hedder Red. Vi kan lige prøve at se den her. Den varer 3 minutter og 3 sekunder. Så kan vi lige snakke om den bagefter, hvis vi kan nå det. Ja. M'agraden aquests camins. Em recorden la muntanya de la Seu on passàvem els estius. Allò van ser bons temps. Això és molt més trist, sempre plovent, amb boira i humitat a tot arreu. Espero que no fiquem aquí. Hvorfor gror mennesker ikke vinger til at flyve med? Og hvorfor udvikler træer ikke ben, så de kan bevæge sig fra sted til sted? Må de nogensinde tænker på det? Jeg vil ønske, at kunne spise mig midt i luft, og altid have en sol i min lomme, som jeg kan tage frem, når jeg fryser.
Det er en film, som jeg har lavet sammen med min ekskæreste, som er kunstfotograf, og så sammen med to af vores venner. Og den omhandler noget poetisk i livet, som man ikke rigtig kan forstå. Og er et symbol. Prøver også at fortælle vores samfundssituation lige nu. Med en mand, der ender med at sidde op i træet, og så må man tænke sig over, hvorfor han ender der. Altså, den er til tanker, kan man sige. Man skal lige se den. Måske skal man se den et nogle par gange, gange, og så skal man tænke, ja, hvis man har tid til det. Det er jo ikke sikkert, at man har tid til at tænke. Selv på Bornholm har man jo også travlt. Men det må gerne ramme en på et dybere plan, ikke? Ja, det er klart. Det skulle det gerne ikke gøre. Kun det intellektuelle, og man behøver ikke at forstå den med tankerne. Kun. Nej, men man skal mere føle den på en eller anden, kan man sige. Man behøver absolut ikke at vride hjernen fuldstændig, men hvis man får en følelse af at det, du gerne vil give, så er det jo det. Men det der med, at vi kan ganske kort sige, at du har lavet flere af de der videofilm, det er jo så en af de der andre ben, du laver. Du maler, du tegner, du laver skulpturer, du laver afhandlinger, så laver du også videofilm. Og har du lavet nogle videofilm på Bornholm? Eller, det kommer der, nej, så kommer der. Nej, det har jeg ikke. Jamen, det kommer der vel. Jeg håber, jeg kan blive inspireret til det. I øjeblikket bor du jo i Svanike, og jeg ved ikke, om du har tænkt dig at blive boende lidt endnu. Jo. Nu har du to mindre børn, så de vil se være glade for at gå i Svanike friskole. Ja. Måske. Jo, de er skrevet op. Så er de sikkert i fuld gang der lige om lidt. Ja. Det er godt. Men Tilde, det har været meget hyggeligt at have dig. Desværre føler jeg ligesom, jeg bliver lidt stresset, fordi du har så mange fantastisk gode billeder, du har så mange fantastiske historier at fortælle. Vi burde jo faktisk lave en helt føljeton. Men nu blev det altså denne hver halve time. Tak fordi du kom, Tilde. Og tak til seerne, som har været med her. Og I kan gå ind og se denne her videofilm på Tildes Engstrøms hjemmeside, tildeengstrøm.dk. Der er andre film. Tak for i aften. Thank you.